Og nu drejer du kraftigt mig ind på den igen. Gør det igen. Men hvor meget skal der derned? Skal man hælde det ned i nu? Nej, det er først efter vi er færdige. Jeg tror ikke, det der kul. Hvor er det? Hvor er det? Det skal sådan være hvidt, ikke? Men altså, det skal jo... Ja, ja. Skal jeg putte det i nu, Markus? Jeg forstår det ikke. Nej, Nej, Skal du det er vente først med, efter. at I har fået det der ned og gassen? Ja. Så skal vi jo også gøre, vi er jo ikke færdige med det endnu. Nej, men vi I skal gøre det igen. måske ligesom blive lidt stykke. Okay, så du skal nok holde den her klar til at tage... Den der... Jeg skal nok holde plads på, hvis det er svært. Altså, hvis du kommer ind og står ved siden. Skal jeg ikke filme sådan herop? Jo, og Astrid, du skal hjælpe os. Så det bare ned med den her, så bare ned. Jeg tror, jeg vil vente på det. Ja, bare tage den ned i mig. Jeg gør det sådan. Så ned med den. Kom så på den her. Så skulle der ske sådan en eksplosion. Ja, det var så jeres. Og hvad så med det der væske? Kan det i? Ikke endnu. Først når man har taget det der op, Okay, skal det der op nu? tror jeg. Og så skal det der i. Skal det lægge nu? Og så burde det gerne blive hvidt. Når I er færdige med gassen, må I gerne slukke den, så ikke stikker en arm ind over. Det bliver vi jo ikke gøre. Vi filmer det, ikke, Joey? Så se den nu så. Gør det? Jo. Og det blev hvidt. Og forsøget er færdig. Sluk gassen.